Hej og velkommen tilbage. I dag vil jeg snakke lidt mere om, hvordan Java-klasser faktisk fungerer. Og også begynde at snakke om, hvordan metoder inden for Java fungerer. Allerførst vil jeg lige snakke om noget, der hedder comments, eller kommentar på dansk. Kommentar er noget brugerspecifikt, som selve Java-compileren ikke behøver at kende til. Faktisk ikke behøver at bruge til noget. Det er kun for at gøre vores klasse mere læsbar. Både for os selv, så vi kan huske, hvad i alverden det var, vi egentlig brugte klassen eller metoden til. Men også hvis du for eksempel deler dit program med en anden, og så han eller hun skal prøve at finde ud af, hvad det faktisk er, din metode eller klasse gør. Så en comment kan skrives på forskellige måder. Jeg har lavet to af eksemplerne her. Det her er en comment. Og ikke bare er det en comment, men det er faktisk noget, der vil blive inkluderet i noget, der kaldes Java-docken. Og hvis man udvider, det hedder det Java-documentation, så Java-dokumentation. Når du compiler et program, kan du også vælge at generere en Java-doc, altså en dokumentation for hvordan dit program faktisk virker, så folk ikke behøver at læse hele koden, eller du ikke behøver at give hele koden med, men folk bare kan læse, hvordan din API fungerer, og hvilke metoder de kan kalde på de klasser, som du har skrevet. Det vi ser her er, at det er en flerlinjet kommentar. Hvis man gerne vil skrive en flerlinjet kommentar, men det ikke skal være en del af Java-docken, kunne man for eksempel gøre det her, hvor vi bare skriver en stjerne i stedet for. Når man skal afslutte en kommentar, så gør man det modsatte af, når man skal starte en kommentar. Så starten af kommentaren var, som jeg skrev her. Vi har et forward slash og en stjerne. På hver linje sætter vi en stjerne, og ved sidste linje afslutter vi bare med et forward slash igen. Så her kunne vi for eksempel skrive: dette er vores main metode. Den er den første metode, der bliver kaldt. Og på den måde har vi kunne lave en flerlinjet kommentar, som kan hjælpe dig med at huske på, hvordan du har struktureret din kode. En anden måde og en mere brugt måde at skrive kommentar på er den, som jeg har vist her. Den bruger ikke nogen stjerner, den bruger kun to forward slashes. Det der er vigtigt at sige omkring den, det er, at den er nem at bruge. Den kræver ikke, at du afslutter din kommentar, fordi at den kun er en single line comment eller en enkelt linje kommentar. Derfor er den rigtig god at bruge i forskellige sammenhænge. For eksempel, bare her kunne vi jo bare skrive, at dette er vores main metode. Den bliver kaldt først. Uden at skulle bruge både stjerner til hver linje, eller ja, og skulle afslutte i sidste ende med et eller andet, ja, for eksempel backward slashes eller forward slashes. Hvis man vil lave flere linjede kommentar, kunne man godt bruge bare flere linjer på den her måde. Men hvis man skal bruge flere linjers kommentar, så overvej at bruge den her metode. Selvfølgelig kun med en stjerne heroppe. Klassedefinitioner er næste punkt, som jeg skrev. Det her er klassen fra sidste gang, som vi kaldte Hello World, hvor Hello World var filnavnet, som vi har set hernede. Filnavnet på den source code fil, som vi har lavet. Så hvis vores fil nu hed foo.java, så vil vores klasse skulle hedde foo. Den måde man definerer starten af en klasse på, er at vi har en eller anden tilhørsværdi, som bestemmer, hvordan man kan tilgå klassen.
Public betyder, at det er muligt for en anden klasse at tilgå værdier og variabler på den her. Derefter så skriver vi ordet class for at fortælle Java, at det faktisk er en klasse. Og derefter skriver vi navnet. Herefter skriver vi en curly bracket, eller en parentes her, hvorefter at vi kan begynde at definere, hvordan vores klasse faktisk er opbygget. Hernede har vi så det, vi kalder vores main-metode. Den indeholder lidt flere keywords, end vores klassedefinition gjorde, men ikke noget, der er så voldsomt svært, at det ikke er til at finde ud af. Public static void main står der. Så public var, at det er muligt at tilgå den her metode et andet sted fra. Så et eksempel er, hvis at jeg opretter en instans af min hello world, og jeg kalder den foo, så kan jeg kalde main på foo, og så vil jeg fra en anden klasse kunne tilgå den her metode og få kørt koden på mit objekt foo. Alt det med objekter og oprettelse af klasser og sådan noget kommer jeg tilbage til i en næste eller i en anden lektion. Så den måde, som man skriver sin main metode på, er som følger. Public static. Static er betyder, at du ikke behøver at oprette en instans for at kunne kalde den her metode. Så det du kan gøre, er bare at kalde selve klassen, og derved kan du bare få kørt main. Void betyder, at metoden ikke returnerer noget. Og det jeg mener med at returnere noget er, at man som regel skriver sine metoder. Lad os for eksempel sige, at vi har en private void, og den kalder vi foo. Den tager måske en eller anden integer værdi, som vi kalder a. Nu har jeg kaldt den private void, hvilket vil sige, at den ikke returnerer noget. Så jeg bliver aldrig nødt til at skulle returnere et eller andet. Hvis jeg i stedet havde sagt, at det er en private int foo, så betyder det, at på et eller andet eller på alle tidspunkt, hvor metoden ophører med at køre, så skal jeg returnere en integer værdi. Den måde man returnerer på er ved at skrive return, og i det her tilfælde kunne det være a plus 2, hvor at min metode vil lægge 2 til a og returnere resultatet. Så void i det her tilfælde er returværdien ingenting. Så har vi et navn igen, hvor at, det i det her tilfælde er main. Hernede kan vi se, at man kan kalde den noget fuldstændig arbitrært. Så man kunne have kaldt den foo, bar, et eller andet man selv synes om. Men i det her tilfælde er det rigtig vigtigt, at man skriver main. Fordi den måde, at klasser og klasser fungerer på, er at den måde du kører det på, som vi så i tidligere video, er at man bare kalder klassen hello world ved hjælp af kommandoen Java. Og det som Java gør, når den kører det, er at finde det første indgang i din klasse, som den kan finde ud af at køre. Og der er den her main metode den, som ud fra standarden er defineret til at være den første metode, der altid bliver kaldt. Efter det har vi nogle parenteser, og herinde har vi givet nogle argumenter.
Den måde, du giver argumenter på, er, at du fortæller, hvilken type, hvilken datatype, du giver til din metode. Og så giver du den et eller andet navn, som du kan bruge nede i din kode til at læse fra, skrive til osv. osv. Det her er en liste af strenge. Alt muligt med lister og så videre kommer jeg ind på i næste lektion. Så den måde, det bliver givet til funktionen, når du kalder dit program ved hjælp af Java, er, at du skriver Java Hello World, og det, du skriver herefter, er alt det, der kommer ind i det her strenge array, som vi i det her tilfælde har kaldt args. Vi kunne sagtens have kaldt det noget andet, arg v, demo osv. osv. Men inden for Java er standarden, at du skriver args. Arguments er det en forkortelse for. Så lad mig prøve at vise et eksempel, hvor at jeg faktisk viser, at det er rigtigt, at det næste ord, som jeg giver med som et argument, er indeholdt i den her liste. Det gør jeg simpelthen ved at bruge definitionen af de her arrays, hvor jeg kalder på det 0. element i mit array. Den måde, som arrays er defineret, er, at du har en masse elementer. Du har det 0. element, det første element og det andet element osv. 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 helt op til n. Og det specielle ved det her er, at index på arrays altid starter ved 0. Hvor man måske logisk set vil sige, at det første element burde være index nummer 1. Så er det inden for datalogi og programmeringsverden, at lister og arrays altid starter med 0. Så her vil jeg bruge det første argument. Hvis du har programmeret C, vil du måske synes, det er lidt mærkeligt, fordi at i C-verden er Hello World det 0. element, hvor det første eller index 1 i listen, så vil være det, jeg skriver herefter, hvor jeg nu skriver foo. Men inden for Java er det defineret sådan, at det 0. element er det første element efter filnavnet. Så hvis jeg kører det, så skriver den rigtig nok det 0. element, som i mit tilfælde var foo. Hvis jeg nu skrev noget bagefter, vil den ikke skrive det ud, fordi at det er det element på index 1. Og hvis jeg byttede rundt på rækkefølgen, bar foo, vil det være bar, der bliver udskrevet, fordi det er det 0. element. Og det afslutter anden lektion. Hvis du har nogle forslag til, hvad du gerne vil høre eller andet, kan du skrive det i en kommentar. Ellers fortsætter jeg bare løbende. Og hvis du har nogle spørgsmål, er du også meget velkommen til at sende mig en besked over YouTube, eller jeg smider også en mail i kommentaren herunder.